keder mig virkelig meget. Så hvorfor ikke filme en YouTube-video? Men jeg har gjort mig klar til at være indenfor. Så har jeg lavet mit make-up, og det her er mit outfit. Altså, ja, det var sådan noget her. Ja, det her det er så mit outfit. Okay, jeg har tænkt mig at spise morgenmad. Okay, nu skal jeg lave noget te og se. Men jeg har selv malet den. Jeg synes, den er virkelig flot. Tak. Jeg spiser på gulvet. Det er også lave pizza. By the way, det er ikke autentisk eller noget, det er bare hvordan vi laver pizza. Don't judge. To pizzaer og 3 stykker brød. Noget andet slags tøj. Så sprød også. Så, okay. Okay, lad os taste den. Prøv at se, hvor meget kød der er på. Det næste dag. Det er løgn. Jeg har lagt en uge, altså I kan se, at jeg har fået farvet mit hår. Jeg skal ud og handle, og jeg skal køre, så følg med mig. Bazaar. Nu tager vi til Thai Shop. Jeg har lyst til at prøve dem. De er så meget. Jeg kan se, det er kimchi. Så de her riskager. Oh my god. Det hedder choom, og det er min yndlings thai-grøntsag. Okay, vi er hjemme igen, og hvad har nu, jeg vil bare lige vise, hvad jeg har købt. Så jeg har købt den her kimchi, kæmpe kimchi på. Ja, og jeg vil godt prøve den her, hvis jeg ikke kan lide den, jeg spiser den stadig, men den her, det er en ny en, der er kommet. Jeg er vant til de der chongai, jeg vil godt udtale det. Dem der i poseform, og der har jeg købt shin ramen. Så købte jeg tofu, købte jeg okra, fordi jeg absolut elsker okra og smage den her, fordi det er virkelig lang tid siden, jeg har fået kimchi. Ja, okay. Jeg tager bare det hele af. Okay, se kimchien. Og lad os prøve at lugte til den. Lad os prøve at smage. Okay, let's try first bite. Okay, jeg kan faktisk virkelig godt lide den her. Tube, den smager så virkelig godt. Okay, så nu skal jeg lige, de her okra ud, så jeg tror 5 stykker er nok. Der har jeg en anden tofu, jeg købte for faktisk en måned siden. Okay, jeg tror ikke, den er dårlig.
Så har vi grøntsager. Putter jeg min okra, og så har jeg lige skåret nogle forårsløg. Min tofu op i. Ups. Okay, jeg glemmer at filme rigtig meget, men vi skal ud og handle. Det er mit outfit for i dag. Sådan her. Kører du ind? Ja, det regner. Hvad? Det gjorde jeg ikke. Ja, hange. På vej til træning, fordi jeg skal træne. Det er meget underligt at sige det, men jeg skal træne. Åh god, jeg ser så træt ud. Altså, okay, jeg er ved træningscenteret nu. Og det regner. Okay, hallo. Jeg er en lille smule syg, men jeg har tænkt mig at lave pandekager. Okay, jeg er i køkkenet nu, og jeg vil bare lige vise jer min karamelsauce. Altså det er bare, det er bare sukker, vand, smør og fløde. Og det er bare det. Og den smager godt, den smager godt. Okay. Men nu skal jeg vise jer mine pandekager. Det her. Okay, jeg er færdig med pandekagerne nu. Det her, det er dem alle sammen. Jeg har lavet så mange pandekager. Ja, så jeg har flormelis her, så har nu hasselnød spread med hjemmet karamel, jordbær, sukker, hindbær og pisket flødeskum. Og det er sådan her, det ser ud. Skal det mere? Okay, sådan her ser min pandekage ud.